Jeg hedder Arne Larsen. Jeg er systemkonsulent her hos Systemcenter Randers. Vi er en virksomhed med 24 medarbejdere, hvor vi kører ud til kunder i hele Danmark. Vi bruger Skype for Business her i Systemcenter Randers, hvor vi bruger det som vores primære erstatning for vores gamle telefonsystem. Vores kunder har egentlig taget rigtig godt imod løsningen. De har blandt andet oplevet, at når de ringer til os, så er lydkvaliteten meget bedre og super skarp. Der er ikke alt det der baggrundsstøj, som man oplever på en almindelig telefon, og opkalden går hurtigt igennem. Vi sidder ikke og venter på, at man ligesom skal stilles igennem. Vi bruger videokonference som internt og eksternt mødemulighed, som når vi selv har møder internt i huset, så behøver alle folk ikke altid at være kørt tilbage på kontoret. Vi har kunder på Sydfyn for eksempel, hvor at de har haft rigtig let til at få fat i os, hvor vi så kan udvide vores Skype for Business telefonkald med skærmdeling og videokald, hvor vi kan løbe igennem kundens problem og få løst det med det samme, eller i hvert fald få identificeret det. Når vi holder et videomøde, så er det rigtig godt, at vi har videoen med i forhold til bare den almindelige tale, fordi vi kan se personen, man snakker med, kropssprog. Det er som regel altid lidt bedre at få ansigt på. Det giver en større troværdighed, når man snakker med kunden. Brugervenligheden i Skype for Business er rigtig, rigtig god, da det er baseret på brugerflader, der folk er velkendt for Office-pakken og også for Windows. Og det kan gøre, at når vi har en ny medarbejder, der begynder, så har vi rigtig hurtigt lært folk op i, hvordan de tager et opkald og hvordan de lægger på igen. Hvis der opstår et eller andet problem på vores løsning, så har TDC Erhvervssupporten en rigtig god responstid. Vi enten ringer til dem eller skriver en supportsag til dem, afhængig af alvorligheden af problemet. Skype for Business-klienten giver en fantastisk overblik over alle mine kollegaer, hvor at vi kan se, om de er i møde, eller de er optaget, eller snakker telefon, eller de ikke er til stede. Grunden til, at vi valgte Skype for Business her hos Systemcenter, det var, at vi er store brugere af Office 365, og vi sælger selv Office 365-løsninger. Derfor var det et helt naturligt valg for os at satse på telefoni via Skype for Business.